Ja. Men du fik lige vognen med. Ja. Hey. Fra mandag den 2. august til søndag den 8. var der liv i Bøgeskoven til Danmarks smukkeste festival. Hvordan er det at være skraldemand her til Skanderborg Festival? Det ved vi ikke helt, fordi vi har ikke prøvet det endnu. Men vi var til intromøde i går, og det virker rigtig spændende. Det er jo vores fælles fætter Mathias, der står for en stor del af det. Han har cirka 50 mand under sig, hvor vi så er et lille hold på 4. Os 3, og så Mathias. Så vi glæder os rigtig meget til det. Og de er i fætter? De er fætter alle sammen. Det er lidt specielt. Det er meget sejt. Hvornår skal I så starte? Vi starter med at skralde i morgen fra klokken 1 til klokken 11:30. Og så skal vi skralde igen på søndag i samme tidspunkt. 11:30. Hvad får I ud af det? Vi får billetten. Og så får vi nogle goder, såsom morgenmad hver dag. Og på aftensmad 4 af dagen. Og så ellers så kan vi komme ind og få billige øl og wagyu-wagyu'er ind i skraldeteltet. Hvad er en wagyu-wagyu? En wagyu-wagyu, det er rom og kokke. En herlig drik. Mørk rom og kokke. Er det noget, I har nydt godt af? Det er det. Altså, det er jo nok den, man kan sige, skraldedrik, det er wagyu-wagyu. Hvis man virkelig er skralder, så skal man drikke wagyu-wagyu. Og vi har kun været det i år, det er første gang for os. Og vi er ved at lære det, vi er ved at komme i træning til at drikke wagyu-wagyu. Er det noget, I bliver ved med, det her? At komme herned? At komme herned for en år efter år? Og... Det kunne jeg sagtens finde på. Ja, det kunne godt blive sådan en familietradition, hvor vi så må have alle fætterne med. Det var jo ikke alle, der kom med denne gang. Det var der nogen af dem, der var lidt utilfredse med. Især to var meget bidrager, de der måtte jo foregå en udvælgelse, hvor man tog de ældste og sådan noget af. Sådan er det jo. Ja. Mathias, han håber på, at der bliver plads til flere næste år, så vi kan samle 5-6 fætter. Tak skal I have. Er det første gang, I er på Skanderborg Festival? Nej, det er det ikke. Det må man nok sige nej til. Er det en tradition, I har sådan? Det kan man godt kalde det. Ja. Skal vi kalde det en tradition? Ja, det kan man godt. Hvor mange år kræver det, før det er en tradition? Det ved jeg ikke. Hvor mange år? Det kræver vel halvanden år. Så er jeg med. Så er jeg også med. Piger også med. Så er jeg også med. Ja. Hvor mange år har I været til det? 9. 5. 7 år. Hvad laver I sådan til Skanderborg Festival? Drikker og hygger os, og ved du hvad, man skal ikke være fedt med sin krop, det skal man. Det er atmosfæren, det er det. Ja, det er atmosfæren. Og der er mange ting, man ikke skal være. Man skal slet ikke være fin til at komme. Nej. Man er heller ikke for fin, når man kommer hjem igen. Nej. Fordi det er delen med ikke musikken, man kommer så. Nej. Det er hyggen. Christoffer Kær. Hvad er det bedste, jeg ved? Christoffer Kær. Det gør min kæreste gravid, Christoffer Kærgaard. Bare jeg var lige så...